Vidste du, at universet lugter af bacon, metal og brændt støv? Vidste du, at atmosfæren er en giftig blå pudding? Atomerne i højre hånd stammer fra en stjerne, og atomerne i venstre hånd kommer fra en anden stjerne. Skriv det ned. Eller en af de andre 8.000 satellitter, der konstant kredser rundt om os. Men ISS er den største. Passerede forbi. Plus 04 29 56 9 galaksen.